let's go, Geronimo. I'll get you out of here. Hej YouTube. Ja, Jacob. Det gør heller ikke den Vent dog om, vi skal jo hen til vores hus. Vi har lavet et mega fedt hus her på Try to Craft serveren. Og håber selvfølgelig, at I kan høre mig, fordi jeg har lavet en anden video, hvor man ikke kunne høre mig. Jeg har fundet et fedt program, som jeg håber virker. Så vil vi lige vise jer lidt rundt i vores hus. Og Jacob 1440 vil være vores guide. Ja. Det var ham, der er den fedeste også. Haha, du er Der skete styrt. ikke noget. Du styrtede. Woohoo. Ej, skal vi vente på ham? Nej, det skal vi jo nærmest. Kom så. Nej, du skal jo ikke prøve at slå mig. Det gør jeg heller ikke. Din lille dæmon, gå væk. Nu stikker jeg af fra dig. Der drukner jeg. Wow. Dammit. Jo, jeg styrter. Nej, det gør jeg ikke engang. Værsgo. Hvor bliver du af? Der var du. Værsgo. Ja, hvad kan jeg bruge den til nu? Det Jeg er kan ikke. bruge den til Men lad Jakob 1440 vise rundt i dette herlige nye hus. Ja, så vi går lige op ad trapperne. Vær rolig, jeg følger med. Der er langt. Og her er vores lille have, hvor en vis person har overplantet med træer. Undskyld. Og så Okay, det er lækker her for vores mig, hus. så jeg kunne nærmest kun se ud bag ved det her. Prøv lige kigge den anden vej, og så kigge tilbage. Nej, sådan der. Nej, hvor er det fint. Ja, vores lille bitte hus. Skal jeg vise dem kælderen? Ja. Og vi har han har selvfølgelig tænkt på gæsteværelser, hvis I nu vil komme og join os på serveren. Men ja, vi laver et rum, hvor I vil spawne, når I joiner F-Home, og så vil I først blive lukket ud, når vi er inde på serveren. Så skal I lige kontakte mig over Skype. I skal nok få at vide Skype-navn. Hvad har vi her, Jacob? Og så har vi sukkerfarm. Sukker! Smør det. Må jeg ikke? Nej. Så gror det jo ikke. Nej, men der er mange derinde, der skal vokses. Nå, kom. Lad os gå dernede af. Ja. Hvad er det, vi nu kom til? Så har vi flere gæsteværelser. Det kunne jo være moderator-gæsteværelser til dem, der var lidt mere værdifulde. Ja, sådan nogen som han selv. Bare rulle lige at tage ud. Nå, Okay. er det ikke så? Vi har et lille system, hvis der nu skulle være nogen, der kom. Og det der, det er epic fail. Jeg har glemt at dække det til. Kom, Jacob. Og du har glemt at dække det til. Og så har vi en mere sukkerfarm. Og der er glowstone. Minder mig om, vi skal også lave en portal, hvis vi kan. Ja, portal, det kunne være godt. Det vil lige måske hjælpe os med. Og så har vi chestes. Virkelig mange chestes. Prøv at se her, drenge og piger. Wow. Men, er der mere, Jacob? Ja, jeg synes ikke andet end det her lille rum heroppe. Hvor vi bruger til at koge alle vores ting og brænde alle vores ting. Ja, der er nogle fisk. Ja, det har jeg kommet i. Der er folkestående. Men jeg lægger serverens IP og kommende IP i beskrivelsen. Eller på engelsk description. Så mit Skype-navn og måske Jakobs Skype-navn, hvis han vil det. Ja, det kan godt være. Men tak for denne gang. Råb farvel til YouTube, Jakob. Ja, farvel.